Jeg vil gerne sige velkommen her til Destination Sydvestjylland, som jo strækker sig fra Nymindegab og ned til grænsen, og fra Vadehavsøerne og ind til Kongeågrænsen inde ved Foldingbro. Vi har som vores store attraktioner her Vadehavet og Vesterhavet. Vi byder på Nordens ældste by Ribe, og vi byder på Danmarks yngste by Esbjerg. Så der er oplevelser, natur og kultur for alle aldre hele året rundt. Det vil vi meget gerne fortælle til vores gæster her i destinationen. Men det er sådan, at den her digitale udvikling, som kommer overalt, den har også givet os en mægtig udfordring. Tidligere så mødte vi vores turister, inden de rejste herover. Så ringede de til os og bad om en brochure, og vi kunne snakke med dem, os der arbejder på turistkontor eller ude i sommerlandet på hoteller osv. Men nu gør de jo det derhjemme, at de googler. Og hvis vi er heldige, så googler de Sydvestjylland og finder vores hjemmeside. Men meget ofte så vil de google Blåvand for eksempel, hvor vi sidder lige nu. Og så læser de om destinationen, og så kommer de hertil, og så downloader de en app. Og det vil sige, at de kommer ikke ind på turistkontoret. De spørger ikke om vej nede på gaden. Vores turist er blevet den tavse turist. Og det er den udfordring, vi har prøvet at tage op ved at gøre hele Sydvestjylland digitalt informativ gennem de sidste par år. Så er det sådan, at man kunne tænke sig, at vi i virkeligheden ville sætte skærme op overalt. Men det bedste, vi kan tilbyde vores turist, det er faktisk gratis wifi. Sådan så, at turisten har sit turistbureau i lommen på sin smartphone eller på sin tablet, og vi til gengæld tilbyder, at han eller hun gratis kan downloade alle de informationer. Så er det vigtigt for os, at vi kan imødekomme alt det, som gæsten spørger om, og det skal være aktuel information. Vi kalder det her for Velkomstcenter Sydvestjylland. Det er ikke et hus, man går ind i. Det er simpelthen et mindset, at turisten overalt i det her skønne område kan møde os og vores informationer, og det vil jeg gerne invitere jer ind i. Og det vil jeg selvfølgelig gøre på 3 sprog, altid. Vi starter aller sydligst i Destination Sydvestjylland, i Tønder og på Rømø. Her har turistforeningen, Rømø Tønder Turistforening, med Bodil Glistrup i spidsen, bygget og investeret i 2 af destinationens allerstørste og flotteste velkomstcentre. Vi gik i gang med at fik fat i de rigtig gode firmaer og fik tegning på et lækkert velkomstcenter, hvor folk kunne betjene dem selv. Med et interaktivt bord, eventskærme, store skærme, hvor man kan køre film og så videre på, iPad, hjemmeside, app, interaktivt bord til børn, legebord, og det har været en kæmpe succes. Vi var meget spændte på, om også vores tyske gæster kunne være med på det her, men det må jeg sige, de har været. Og folk kan godt lide at betjene dem selv. Vi har så valgt at lave det sådan, at man kan få et print med hjem. For tit oplever vi jo, at manden eller konen kommer herind og skal finde ud af nogle ting. Hvad sker der? Hvor kan jeg sove? Hvor kan jeg spise? Og så vil de måske gerne lige hjem og diskutere det lidt i sommerhuset. Der er også den sjove ting ved de her 2 centre, at de begge 2 ligger sammen med en aktør. I Tønder sammen med en glasmager og på Rømø sammen med et udlejningsbureau. Vi har altså i vores sydlige del af regionen flyttet turistkontoret ud der, hvor turisten er. Et par kilometer syd for Ribe, der møder vi cykelturisten. Han hedder Henrik. Henrik, som er på cykel og altså rejser let. Hvad kan han finde på sin smartphone, som han kan bruge som cyklist? Derhjemme har jeg været inde på vores hjemmeside. Der har jeg set efter, hvad der findes af attraktioner her i området på min cykeltur. Og der har jeg fundet, at Ribe Vikingecenter var meget spændende, og det har jeg glædet mig rigtig meget til at komme ud og se.
Og så har jeg simpelthen fundet informationer, der er cykle efter dem. Og nu er jeg kommet til, at det er et fantastisk sted. Og nu mangler jeg egentlig bare et sted, jeg kan overnatte. Og der kan jeg se på min app her, jeg er ikke forberedt egentlig hjemme fra, hvor jeg skulle sove henne, men nu kan jeg se, at Danhostel Ribe ligger jo lige i nærheden. Og så kan jeg bare tage den ind, og så kan jeg lige følge appen på den måde. En af de store overnatningsaktører i Sydvestjylland er faktisk Danhostel Ribe. Og her har Jens Philipsen, som er vært, ophængt en infoskærm i receptionen på vandrehjemmet. Det grundlæggende her, det er jo overnat og få noget at spise, og så skal de ud og opleve, og alle de oplevelser, de søger, dem kan de få her igennem. Jeg har et sted, hvor jeg kan taste mine oplysninger ind, hvor jeg før ligesom skulle kigge på, hvor er gæsterne henne, hvilket medie vil jeg bruge, vil jeg nu have brochure eller i avis, eller hvad vil jeg? I dag, der kan jeg komme ind på Tellus og indtaste mine oplysninger, og så har jeg via Visit Ribe alle mine oplysninger inde, som så kan ses i hele området her. Efter en hyggelig og god vandrehjemsmorgenmad, så forlader vi Danhostel, og nu kører vi lidt mere komfortabelt med en autocamper, der er på vej mod Fanø. Rejsende, die vom See her nach Esbjerg kommen, werden von Svend Willy Hansen, Monumentalkultur, der Mensch am Meer, begrüßt. Og her så vi så lige en fin demonstration af, hvordan mange af turisterne bruger deres medbragte infoskærme, deres smartphones, deres tablets, til at skaffe sig informationer, som de før hentede i brochurer og ved at spørge sig for. Det var det, vi så her, faktisk vores tavse turist i egen autocamper. Og efter turen til de hvide mænd, som i virkeligheden hedder Mennesket ved havet, så tager vi Fanøfærgen. Og her på Fanø, der skal vi kigge på, hvordan går turisterne til de info- og eventskærme, som vi har hængt op på de steder, hvor vi mener, at turisterne oftest færdes. Vi står her i Brugsen, Superbrugsen i Nordby, hvor der jo kommer rigtig mange mennesker forbi hele tiden, og specielt om sommeren. Og der har vi sat sådan en skærm op, en digital infoskærm, som man bruger til at søge oplysninger på. Og dem har vi sat op 10 forskellige steder på øen, på overnatningssteder, i butikker, i de specielle inforum, vi har fået lavet. Således at alle de steder, hvor der kommer gæster forbi, der har de muligheden for at gå ind og lede efter de oplysninger, de nu har brug for lige her og nu. Som vi lige har set, så kan turisten stort set finde alle de oplysninger, han skal bruge, uden at kontakte et turistkontor overhovedet. Betyder det så, at medarbejderne på turistkontoret er blevet overflødige? Nej, det gør det faktisk ikke. Tværtimod. Der er mere end nogensinde før brug for den store viden, som vores turistkontorpersonale har om nærområdet. De har også gennem årene oparbejdet en tæt og god kontakt til turistaktørerne, som er så vigtige, når man skal fylde informationer i alle de her digitale tiltag. Så efter vi har taget Fanøfærgen tilbage til Esbjerg, så går vi op på torvet bag rytterstatuen i et af vores andre velkomstcenter. Jamen det er jo noget helt andet, end hvad vi har været vant til før. Altså førhen, der skulle jeg jo sørge for at tage os godt af vores turister og hjælpe dem. Det skal jeg stadigvæk. Nu skal jeg sørge for, at de er i stand til at hjælpe dem selv. Så derfor er det så utrolig vigtigt, at turistaktørerne rundt omkring her i Sydvestjylland, at de sørger for at melde ind til mig, at de kommer med i det her, så vi får dem lagt ind på det, der hedder Guide Danmark, så de bliver vist rundt om på skærmene. En anden ting også, man som turistaktør også være meget opmærksom på, det er, at hvis man har arrangementer, koncerter eller andre ting, udstillinger, at man sørger for at gå ind på kulturnav.dk og få det lagt derind. Fordi så bliver det bundet op på de her skærme sammen med deres reelle produkt, sådan at når turisten kommer herind og finder musikhuset,
jamen så får de også alle de arrangementer, der er i Musikhuset for eksempel. Vi kører videre nordpå, op mod det allerbedste i hele sommerlandet, de store, hvide, brede Vesterhavsstrande. Men undervejs så passerer vi Ho Bugt, og ude på Ho Bugt, som er det allernordligste af Nationalpark Vadehavet, som jo også ovenikøbet er verdensarv, der opdager vi Søren, der netop er kommet i land med sit surfbræt. Lad os se, om Søren han kan bruge det digitale til noget. Jo, han har selvfølgelig en vandtæt indpakket smartphone, og han tjekker lige sin Sydvest DK-app for at finde en god café, hvor han kan tage en kop kaffe, inden han surfer videre til spillestedet Tobakken, hvor han skal til koncert senere. I badebyerne Nymindegab, Vejers, Henne og Blåvand har man i år lavet gratis wifi til turisterne. Det er en stor hjælp til vores udenlandske gæster, ikke mindst gæsterne fra Tyskland, der også i høj grad har mobiler og smartphones. Men de har med rette tidligere kunne frygte en stor regning for noget dyr data roaming. Så det er vigtigt, at vi kan tilbyde dem gratis wifi. De kan trygt downloade vores digitale informationer, enten som en af vores mange hjemmesider, dem der i daglig tale hedder visitsiderne, eller som en af de 10 lokale apps til tablet eller smartphone. Der er i øvrigt mange steder i Destination Sydvestjylland, hvor der er gratis wifi. Der er alle de store campingpladser, bibliotekerne og selvfølgelig de 7 store velkomstcentre, der ligger som perler på en snor fra nord til syd. Det har været vigtigt for os med vores digitale strategi, at også vores mindre aktører kunne deltage. Så vi vil slutte den her lille tur gennem Velkomstcenter Sydvestjylland hos Lindvig Feriecenter ved Vesterhavet, der ikke har en stor vægskærm, som dem vi tidligere har set, men de viser vores informationer på skrankemodellen, som helt enkelt er en 21-tommer tablet i en pæn indpakning. Vi har i øvrigt også afholdt en række kurser for vores aktører, hvor man kunne lære at bruge TripAdvisor, hvor man kunne optimere sin hjemmeside, hvor man kunne arbejde med sociale medier. Og så har vi suppleret kurserne med produktionen af en fin række små præsentationsvideoer, der tilsammen fortæller om denne her dejlige destination, når den er allerbedst. De er alle sammen lagt på YouTube, og de må bruges af alle aktører, der gerne vil have en spændende indhold på deres opdaterede hjemmesider. Vi har undervejs i rundturen set eksempler på, hvordan turisterne bruger de mange nye muligheder, man kan finde under det fælles logo Redspot. Hvor dette logo findes, der møder man et eller flere elementer fra Velkomstcenter Sydvestjylland. Som en service til alle turistaktørerne afrundede vi introduktionen af Velkomstcenter Sydvestjylland med at fremstille en udførlig guide til, hvordan man bliver digitalt synlig. Guiden kan selvfølgelig downloades her eller rekvireres hos den lokale turistchef. Alle vi turismemedarbejdere i Destination Sydvestjylland står klar til at servicere vores turismeaktører og hjælpe med at komme ind i det her digitale univers. Sådan så vi sammen kan fortælle vores gæster, turisterne, om denne her fantastiske destination Sydvestjylland.